Hej folkens, så jeg skal lave en ny video, men det er med Minecraft. Yay! Og det er demoen, så jeg kan ikke gemme. Men der kommer sådan en serie Pixelmon, kan jeg sige jer. Jeg har fået skaffet nogle ting, ikke lige verdens bedste, men nogen har det. Så ja. Grunden til at jeg gerne lige vil spille noget, eller spille noget Minecraft, optage noget Minecraft. Jeg har lige spillet Minecraft, så jeg lidt i tonen, så vil jeg gerne optage det. Jeg tror ikke I kunne høre det, men jeg har spillet i demoen, og så ville jeg gerne optage det, fordi jeg ikke kunne gemme det. Og jamen, det var bare trist. Nå, det var bare lige noget for min ferie. Ja. Som vi bestilt på hotel.com. Vi skal hvis I skal bestille en ferie, så prøv det på hotel.com. Vi fik en ferie i Frankrig der. Luksusferie. Okay. Undskyld, det der var bare lige noget, der sker. Jumps. Okay, det er noget, jeg ikke vil. Hvad i verden skete der lige der? Okay, det er bare texture pack. Kunne jeg også høre til at lyde af Wither? Det kunne jeg i hvert fald. Og jeg spiller. Hvis jeg ikke kan se det, så er det 1,7,10 versionen jeg spiller. Ikke lige den bedste. Jeg skal nok lige gå lidt ud. Ja. Jeg hoster nok lige noget. På grund af at jeg var syg i går. Og det er også i dag. Jeg har ikke været i skoledag. Det er stadig skoletid lige nu. Men hvis jeg har masser af noget her. Level 3. Jeg har en farm, sådan lige kan vide det. Altså, det bliver ikke sådan en adventure. Sådan, jeg går ud og dræber så meget, fordi der er ikke slået mobs til, og det kan jeg heller ikke finde ud af. Hvis jeg kommer til at sige, nej, jeg skal sove, ellers kommer der mobs, så er det bare lige for sjov. Det var fordi jeg godt kan lide at sove i det her. Det er mega sjovt, synes jeg. En af de store dumme bitches. Men jeg optager endelig en video igen. Det er længe siden jeg har optaget en video. Så bare nyd og se med. Shit. Fuck.
Nu kan jeg lige se, hvor meget jeg har. Det var altså i 30. Jeg har ikke rigtig noget godt gear. Men jeg skal nok lige lave lidt gear. Jeg har lidt læder, heldigvis. Ikke noget. Okay, skriv nede i kommentarerne, hvad jeg skal lave. Skal jeg lave en hjelm? Så er en tilbage. Skal ja, det kan jeg ikke. Oh shit, nu fandt jeg ud af det. Den der. En hjelm eller en hjelm eller okay, nu en hjelm eller sko. Det kan I skrive ned i kommentarerne, hvad jeg skal lave i næste video. Fordi jeg lukker nemlig ikke lige spillet ned. Og hvis I kan se min mus, så prøv lige at kigge derop og se timeren. Jeg kigger lige, hvor lang tid jeg allerede har. Okay, 6 minutter. Jeg skal allerede til at runde af snart. Fucking. Det skriver jeg bare ned i kommentarerne, hvad jeg skal have. Love it. Okay. Jeg sætter mig lige og tager det her træ. Og så der siger jeg bye bye. Det var lige ved 2 stakke. Shit, jeg er heldig. Okay, shit, jeg er meget træ. Okay, tak fordi I så med. Håber I kunne lide videoen. Og husk at smide like, hvis I kunne lide videoen. Hvis I smider dislike, så husk at skrive ned i kommentarerne, hvad ellers har jeg ikke andet at sige end bye bye.